har sådan en lyst til bare at, ligesom at lægge mig op her langs. For det var her, hvor jeg havde min sovepose spændt fast. Vi har her en simpel udgave af Soyuz-simulatoren. Altså den rigtige fulde simulator er selvfølgelig i Star City i Rusland. Men her har vi så en simpel udgave, som vi kan gå ind og sætte os i, hvis du har lyst. Ja, men lad os prøve at gå indenfor. Og hele forløbet startede 2,5 timer, inden vi tændte for raketterne. For på det tidspunkt så kravlede vi ned i kapslen og satte os i vores sæder. Og så startede vi så med at tænde for alle systemerne og gøre klar til opsendelsen. Og så for hvert system vi tændte, ikke, så skulle vi så tjekke det og teste det og sørge for, at det virkede ordentligt. Og så den sidste halve time, der kunne vi så bare sidde og slappe lidt af og lytte til musik, vi havde hver fået. Få lov til at vælge 3 eller 4 forskellige musikgrundnumre, som de så spillede for os over radioen. Så det var din plads? Du sad der? Ja, jeg sad her i venstre side, og så sad min commander, Sergej Volkov, han sad her i midtersædet. Du har sikkert gjort dig mange forestillinger, inden du skulle op, og du har øvet rigtig meget. Men alligevel var der noget, der overraskede dig og tænkte, okay, sådan havde jeg slet ikke troet, at det var. Ja, der var flere ting, der overraskede mig. Først og fremmest, da vi satte os ombord på Soyuz-raketten, eller satte os ned i vores sæder inde i kapslen. Det var fuldstændig som at sidde i simulatoren. Selv efter raketten var startet, og det lyder måske underligt, men Soyuz-kapslen har jo et par vinduer, men dem kan vi ikke se ud af, når vi står på startrampen, fordi der er sådan en aerodynamisk fairing ned over toppen af raketten. Og så starter Soyuz også meget, meget, meget langsomt. Altså acceleration til at starte med er meget svag, og det fortsætter i det første minut eller to. Så jeg havde egentlig forventet, at opsendelsen helt fra starten ville være en meget, meget voldsom oplevelse. Altså der ville være masser af vibrationer og rystelser og kraftig bevægelse, kraftig acceleration og en masse, masse støj og larm fra raketten. Men sådan var det slet ikke. Det var sådan meget stille og roligt nærmest, selvom det lyder underligt. Og faktisk var det så stille og roligt, at jeg tror, hvis der var nogen, der var eller havde fortalt mig over radioen, at jeg bare sad i simulatoren i Star City stadigvæk under et træningsforløb, så havde jeg troet på dem. Det var først, da vi kom op i, jeg ved ikke, 40-60 km højde efter et par minutter, da fairingen så blev separeret, og pludselig så strålede solen ind gennem vinduerne, og vi havde brugt en del af vores brændstof, så raketten var blevet lettere, og så lige pludselig så startede den her meget, meget kraftige acceleration, og vi blev presset ned i vores sæder og med 3,5 gang vores egen kropsvægt, 3,5 gang, 3,5 G hedder det. Og så næsten så, det var næsten som om jeg kunne høre sådan en hylen eller ja, whistling lyd i ørerne, at jeg virkelig kunne mærke accelerationen. Altså jeg tænkte, okay, nu sidder jeg på toppen af en raket, og vi bliver skudt ud i rummet. Men det første minut eller to, det var sådan meget stille og roligt, og slet ikke som jeg havde forventet. Normalt i midtersædet, der sidder du lidt længere væk fra knapperne, så det kan være svært for commanderen at nå at skulle presse herop. Så derfor så har vi sådan en pind, du kan trykke med. Det ser du så tit, at commanderen sidder og trykker sådan. Okay. Men det betyder så også, at tit er det mig, der står for at trykke på alle knapperne, fordi jeg har meget lettere ved at nå alting. Var du nervøs? Nej, jeg vil ikke sige, at jeg var nervøs. Altså, jeg var selvfølgelig spændt, ikke? Især fordi det var min første opsendelse. Men for det meste var jeg jo fokuseret på opgaven, ikke? Og så kan jeg huske på et eller andet tidspunkt, så tænkte jeg også til mig selv, at jeg må huske på at også nyde det her, og ligesom at tage alle de indtryk ind. Og så på et eller andet tidspunkt, så slappede jeg også af i sædet og bare smilede og tænkte, okay, det her det er fantastisk, det er sjovt, og jeg skal også huske at nyde det. Soyuz blev udviklet tilbage i 60'erne og 70'erne,
Og dengang var alting jo analog baseret. Så gennem tiden så har vi så lagt det digitale styringssystem oven på det analoge. Men det betyder så også, at hvis vi skulle miste hele det digitale styringssystem, så kan vi gå tilbage og bruge det gamle analoge system. Og så sidder I i de her positioner i 2 dage? Ej, det er sådan mere sådan her. Det er tættere på det. Det er endnu tættere på. Ja. Men altså efter 5-6 timer, så kan vi åbne lugen til beboelsesmodulet, og så kan vi så løsne sikkerhedsbælterne, og så flyve op eller svæve op i beboelsesmodulet, hvor der også er lidt plads. Så typisk så vil typisk så tilbragte jeg og din vores tid op i beboelsesmodulet, og så var Sergej hernede, fordi på den måde så kunne vi alle sammen have lidt plads. Den lille Soyuz-raket, så snart den ikke er tændt, så slukker vi ned for alle systemer, og så sætter vi Soyuz i et passivt spin, så solpanelerne hele tiden peger mod solen, og så Soyuz er stabiliseret ved hjælp af sådan et passivt spin. Og det betyder, at Soyuz roterer med cirka 3 grader i sekundet. Så hvis du sidder og kigger ud af vinduet for lang tid, så bliver du lidt rundtosset. Du kan lige prøve at se, hvor lidt plads der er inden, hvis du lukker bagsiden af kapslen her. Okay. Bare trækker for. Så nu smutter vi. Jamen det ligner jo et telt på campingture i Sverige, det her. Ja. Lidt mere udstyr. Der er ikke meget plads. Så nærmer I tidspunktet for sammenkoblingen. Prøv at beskrive forløbet af det. Jeg vil sige, højdepunktet af det for mig, eller det som jeg lagde mest mærke til, det var da vi kom tæt nok på rumstationen, for at jeg kunne se den ud gennem vinduet. Og det var et rigtig, rigtig flot syn, fordi når du er i rummet, når du er i vakuum, altså uden for atmosfæren, så lyset bliver ekstra klart. Altså der er ikke nogen luft eller atmosfære til at forstyrre sollyset. Så alt virker utrolig skarpt og klart deroppe. Så bare det at sidde og se på solpanelerne og hele rumstationens struktur og alle modulerne fra Soyuz-vinduet, det var virkelig, virkelig flot. Da du sad her, tænkte du så tilbage på, hvornår du første gang overhovedet fik den tanke, at du skulle et eller andet med rummet? Ja, jeg tænkte selvfølgelig over at tænke, at det livet var lykkedes, ikke? Altså, at nu sad jeg her og var på vej i rummet. Altså, chancen for, at det nogensinde skulle ske, var jo minimal. Altså dengang, ja, som teenager gik rundt og tænkte, at jeg godt kunne tænke mig at komme i rummet. Altså, der er så mange ting, der skulle lykkes før, at jeg ville komme til det